Velkommen. Jeg hedder Signe. Og hvis ikke I allerede har gjort det, så skal jeg lige minde jer om at slå jer. Jeg er rigtig glad for at se jer til den her forelæsning, hvor vi skal lære, hvordan de gamle grækere kan lære os at holde orden på tingene. Vi skal lige starte med at styre på det grundlæggende, for ellers bliver det svært at følge med. Antigone er forældreløs, men det er nu ikke det værste. For hendes far, der var konge i Theben, var gift med sin egen mor, som altså også er Antigones mor og farmor. Og Antigones far er dermed også hendes bror, ligesom hendes brødre egentlig også er hendes onkler, og hendes eneste søster, hendes tante. Så det er lidt kompliceret familieforhold. Desuden har Antigones brødre, dem der altså også er hendes onkler, dræbt hinanden i en krig om tronen. Tilbage er kun Antigone og hendes søster Ismene. Deres onkel på mødrenes side, Kreon, er den nye konge. Da vi kommer ind i historien, har Kreon lige besluttet, at den ene bror Polyneikes, som prøvede at tage magten fra den anden Eteokles, ikke må blive begravet. Altså Eteokles døde for Thebens forsvar, og han skal begraves som den helt han var. Men Kreon giver følgende dekret på Polyneikes krop. That he must lie unburied, a corpse, eaten by birds and dogs, and torn to pieces, shameful for anyone to see. Den døde krop skal ligge skamfuldt til skue. En skam, der også falder tilbage på den, der ser. Kroppen tjener som advarsel, en forsmag på, hvad der venter den, som trodser Theben, men også som et spejl. For alene det at se kroppen er at være i æreløshed. Kreon posterer vagter ved livet for at sikre, at ingen begraver eller begræder det. Ive Susiraia er en fotograf, som også er sin egen model. Man kunne sige, at hun tager selvportrætter, men det forudsætter en identifikation med motiverne. Susiraias fotos inviterer det normative blik til rigtigt og blod. Fotografierne udstiller åbenlyst netop det, der bør være skamfuldt og gemt. Så når jeg kigger på billederne, bliver det min skam. Det her foto hedder Kosten. Det, der først falder i øjnene, er kunstnerens tomme blik, og selvfølgelig kosten placeret mellem bryster og mave. Hun er i gang med blyantsbruddet. Kunstneren er tydeligvis i en liga for sig, og bliver således vinder af en tvivlsom konkurrence om selvudmygelse og misogyni. Gennem de individualiserende processer træder det enkelte individ frem, og gør samtidig til et element i helheden. Et element, der både medvirker til at etablere den samlede norm, og kan adskilles fra denne norm. Gennem undersøgelsen og sammenligningen træder grænsen frem, og afvigelserne synliggøres. Gennem straffen, både iværksat og som trussel, forsvares denne grænse. Tilbage til år 441 før vores tidsregning. Antigone mødes med Ismene i hemmelighed og prøver at få søsteren med på, at de skal trodse Kreons begravelsesforbud. Ismene tør ikke. Hun mener ikke, at det er kvinders lod at gå imod mænds ordre. Og hun synes, det er langt ude, at Antigone overhovedet overvejer sin handling. Hun siger: It makes no sense to do things that are futile. Logik, meningsfuldhed og orden styrer Ismenes verden. But it's wrong to go hunting for what's impossible. Ret ind. Lad være at kræve det, der er umuligt. Antigone bliver skidesur. Hun siger, så gør jeg det alene. Men også det har Ismene en holdning til. At least don't tell a soul what you will do, but keep it secret, and with you I'll do the same. Men Antigone vil proklamere sin trods. Nu beder jeg lige min videnskabelige assistent om at dele bilag 1. I dag, søndag den 25.5., har patruljen til udrensning af
heteroseksualitet, afbrudt eftermiddagsgudstjenesten i Holmens Kirke og fremsat følgende erklæring. Vi er den lesbiske patrulje til udrensning af tvangsheteroseksualitet. I øjeblikket overvejer kirken at give lesbiske og bøsser et ritual til velsignelse af det registrerede partnerskab. Der tales ikke om at åbne for den kirkelige vielse. Som sædvanligt, når det gælder afvigere som os, er repressiv tolerance det eneste, vi tilbydes. Dette må være et problem for gejstlige, der forstår sig selv som progressive, men det er udelukkende deres problem. Vi tager konsekvensen af, at vi afviger. Vi er meget mere perverse, end I har fantasi til at forestille jer. Vi vil ikke have jeres søvnbevise. Vi vil ikke have et hjørne af jeres lusede normalitet. Vi vil have en lesbisk bar, og den skal ligge her. Nogen kaster jord over Polyneikes. Nogen kaster jord over Polyneikes. Patruljen til udrensning af tvangsheteroseksualitet, forkortet PUT, var aktiv på den yderste venstrefløj fra midt i 90'erne og nogle år ind i 2000'erne. De lavede politiske aktioner og skrev pressemeddelelser, hvor de grundigt redegjorde for deres handlinger og bevæggrunde. Kreon siger til Antigone: Do you admit or deny that you did this? Og hun håner ham med sit svar. I admit it. I do not deny it. Hun demonstrerer, at hun kan tale lovens sprog lige så godt som Kreon. Det havde været nok enten at spørge Antigone, om hun indrømmede handlingen, eller spørge hende, om hun benægtede. And now, if you think my actions happen to be foolish, that's close enough to being charged as foolish by a fool. Antigone optrævler Kreons logik og viser, at hendes kan være lige så gyldig. Hun udfordrer, hvad der er fornuftigt, og så siger hun sådan set: fuck dig. Vi tager konsekvensen af, at vi afviger. Vi er meget mere perverse, end I har fantasi til at forestille jer. Vi vil ikke have jeres pseudovilse. Vi vil ikke have et hjørne af jeres lusede normalitet. Vi vil have en lesbisk bar, og den skal ligge her. PUT påtager sig den normative kulturs interpellationer af homoseksualitet. De benægter ikke de negative stereotyper og forsøger heller ikke at omdanne dem i en positiv identitet. PUT vælger de værste modeller for det lesbiske subjekt og tager dem på sig, svælger i den afsky, de vækker. Disciplineringen, som Foucault fremstår som selve decivilisationen er gjort af, har to væsentlige funktioner og mål. Den skelner et hvert individ fra de andre og styrer derigennem individerne. Gennem de individualiserende processer træder det enkelte individ frem og gøres samtidig til et element i helheden. Et element, der både medvirker til at etablere den samlede norm og kan adskilles fra den norm. Gennem undersøgelsen og sammenligningen træder grænsen frem, og afvigelserne synliggøres. Gennem straffen, både iværksat og som trussel, forsvares denne grænse. Når der overalt og konstant finder vurderinger sted, så både skaber hierarkier, fremtvinger ensartethed og ekskluderer de vrangvillige, opnår disciplinen målet. Foucault siger, den normaliserer. Identification, that's how it starts. And ends with being rounded up, experimented on, eliminated. Vi er kun til stede i kulturen og sproget som det, man ikke er. Det at være lesbisk er ikke en mulighed. Det er en ikke-mulighed. I det PUT påtager sig ikke-identiteten, afviser de også at etablere en positiv modidentitet inden for dualiteten. Ikke-kategorien fungerer som skræmmefigur i kulturen. Det, man ikke kan være, siger de, og er.
han spørger. You feel no shame that you don't think as they do? Jeg har slet ikke introduceret koret. Jeg tror lige, vi skal have bilag 2 ud, assistent. Koret er en flok agtværdige borgere i tv, som kommenterer på og nogle gange blander sig i handlingen. De er alle sammen mænd selvfølgelig, men ældre mænd, der ikke udgør nogen trussel mod Kreon. Indimellem kritiserer de Kreons handlinger, eller diskuterer med ham, men oftest bakker de ham op, og bakker hans skelnen mellem det sociale og det politiske op. Er bilaget kommet rundt? Kreon gentager med sin replik næsten ordret de sidste strofer i en af korets sange. Kan I huske, hvad han siger? You feel no shame that you don't think as they do. Vil I være sidde og læse op sammen med mig, så det er mere effektfuldt? Let him who might do such things not be the companion at my heart, nor have the same thoughts as I. Kreon, og med ham koret, kan ikke forestille sig en mere udsat position, end at være alene med sine synspunkter. De forestiller sig, og med dem gør vi, at den, der er i opposition, altid er alene, mens de normale er de mange. Susie Rejer leger med kameraet som det objektive blik. Hendes figur i fotografierne er næsten som et stilleben, eller måske et medicinsk objekt. I hvert fald ikke et agerende, suverænt subjekt. Selv i hendes mest intime rum, med de afslørende handlinger, opnår beskueren ikke adgang til hendes følelser. Billederne tilbyder ingen forløsning. Kunstnerens krop er til rådighed for mit blik, men ansigtet afslører ikke, hvad hun vil have mig til at få. Nu beder jeg min videnskabelige assistent om at dele bilag 3 ud. Og nu du holder mikrofonen, kan jeg så ikke få dig til at læse den her øverste replik op. Aha. Du kan se. Du er pakistaner. Hvorfor sagde du ikke det med det samme? Vil du være buschauffør, køkkenhjælper, rengøringsmand eller taxachauffør? Tak. Jeg får dig til at sende den en gang. Og vil du så læse den her lange en op? Ja, det er et arabisk navn, men far er mere dansk end danskerne, og han er ikke muslim. Han elsker øl og pølser, og jeg har aldrig været i Pakistan, som er et tilbagestående og kvindeundertrykkende samfund, og jeg taler ikke et ord urdu. Og mor er lyshåret og har blå øjne, og jeg er født og opvokset i Danmark, og det er det eneste land, jeg kender, og jeg er dansk, helt dansk, 100%. Tak. Jeg får dig til at sende mikrofonen en gang videre, og vil du så læse den sidste korte replik op? Ja, så vil det have tvunget sig ned i dig, ind i dine celler, dine gener og kromosomer. Tak for det. Og jeg tror, at min assistent er klar til bilag 3A, og hvis I vil hjælpe med at få dem sendt rundt, så det vil en stor hjælp. Kreon siger, I must be no man at all, in fact, and she must be the man. If power like this can rest in her,
and go unpunished. For første, men ikke for sidste gang i dramaet, lufter kreeren åbenlyst sin angst for at blive demaskuliniseret af en kvinde. En kvinde har ingen plads i det offentlige rum, og Antigone tager den plads. Alene Antigones tilstedeværelse i den sfære, der ikke er for hende, er en overskridelse, som truer selve kreerens verdensorden. Men kreeren afslører også noget andet. Magt er noget naturgivent, som kun en særlig krop, den politiske, kan bære. Magt som den Antigone har demonstreret med sit lovbrud, kan ikke naturligt hvile i hendes krop. Den skal straffes for at genskabe balancen i universet. Ja, skål. Ullmanns byrde er en performance lecture af skuespilleren Hassan Preisler, baseret på hans bog af samme navn. Her fortæller Preisler tilsyneladende historien om sig selv. Karakteren Hassan formulerer, hvordan det at være den rigtige slags minoritet er et arbejde, der er spækket med faldgrupper. Et fejltrin. En eneste påklædningsbrøler, og jeg er færdig. For meget polyester, og jeg er tyrker. For nystrøgne skjorter, og jeg er araber. For brede jeans, og jeg er pakistaner. For smalle, og jeg er græker. Det er en hårfin balance at skabe sin egen Hassan. Gennem de individualiserende processer træder det enkelte individ frem og gør samtidig til et element i helheden. Et element, der både medvirker til at etablere den samlede norm og kan adskilles fra denne norm. Gennem undersøgelsen og sammenligningen træder grænsen frem, og afvigelserne synliggøres. Gennem straffen, både iværksat og som trussel, forsvares denne grænse. I karakteren Hassans tilfælde hjælper det ikke, at mormor Else siger, at Hassan lyder næsten som Hansen. Det betyder bare, at den lille Hassan er næsten hvid, eller måske nærmere næsten ikke hvid. Og når jeg bestiller tid hos frisøren, kalder jeg mig Christian og Bjarne og Jesper. Men det gør ingen forskel. For hos frisøren ses hårfarven. Og publikum lærer, da replikken leveres. Det er sjovt, at den brune prøver at være hvid, og det er morsomt, at han ikke kan se, at selve hans hud determinerer. Vi skal lige have grænsen på plads. Everything you did made me stronger. Made me the weapon I am today. It's the truth. I've known it all along. You are my creator. Antigone dømmes til døden. Assistent bilag 4. Magneto kæmper mod superskurken Sebastian Shaw, som vil være
Det viser sig, som om det ikke var bøvlet nok i forvejen, at Kreons søn Haimon, som altså også er Antigones fætter, er forlovet med Antigone. Haimon prøver at overtale Kreon til ikke at dræbe Antigone, og Kreon og Haimon bliver uvenner. Antigone føres til en grotte, hvor hun spærres inde, og der må hun leve eller dø, som hun bedst kan. Listen to me very carefully, my friend. Killing Shore will not bring you peace. Peace was never an option. Antigones ultimative eksklusion er døden. Magnetos er drabet. Han dræber Sebastian Shaw og prøver at udslette hele den amerikanske og sovjetiske flåde, efter at være forsøgt dræbt af dem. Antigone og hendes bror Polyneikes er hinandens modsætninger inden for den samme fantasi om eksklusion. Polyneikes er symbol på den ultimative skam, derfor skal han udstilles. Antigone er potentielt stadig ordensforstyrrende, og derfor skal hun fjernes fra offentlighedens blik. Hun skal gemmes væk, tvinges til stilhed og usynlighed. Kreon siger, Don't speak of her, for she does not exist. Susirayas kamp med at komme i et par one-size strømpebukser tydeliggør den norm, hun ikke kan få plads i. De, der passer ind er odd, og odd passer one-size. Liberalismens individualiserende diskurs gør Susirayas problem med at komme i strømpebukser til et problem, der handler om hendes krop og kropskontrol, ikke om strømpebukser. One-size er Kreons dekret. I am neither living among those who are alive, nor dwelling as a corpse among corpses, having no home with either the living or the dead. Magneto bliver til den Kreon frygter. Han bliver en trussel mod verdensordenen og en magtfuld fjende. Så kommer den blinde spåmand forbi, og han kan fortælle, at Kreons handlinger får konsekvenser. For Kreon og for Theben. Først vil Kreon ikke lytte til ham, heller ikke til ham. Men så bliver han alligevel bekymret for tingenes udfald, og tager afsted for at befri Antigone og begrave Polyneikes ordentligt. Desværre gør han det i omvendt rækkefølge. Så da Kreon kommer til grotten, hvor Antigone er levende begravet, er Haimon der allerede. Han har fundet Antigone. Hun har hængt sig i sine strømpebukser. Fuck dig, Kreon! Og Haimon giver sin far skylden. Han angriber Kreon med sit sværd, men rammer ved siden af og vender i stedet sværdet mod sig selv. Fuck dig. Lad mig fortælle jer det med budbringerens ord. Leaned over his sword, and pushing it half its length into his side. Still in his senses, he wraps the girl in the weak crook of his arm. Pulling her close and gasping, he spurts a quick stream. Blood red drops on her white cheek. Så det var sandt. Men det bliver værre endnu. Kan jeg få jer til at hjælpe mig en gang? Sådan ja. For da Kreon bærer livet af Haimon hjem, får hans kone Eurydike. Ja, jeg ved godt, at jeg ikke har hørt om hende før, men hun har holdt sig ærbar ingen døre indtil. Hun får at vide, hvad der er sket. Og inden nogen får set sig om, at hun er gået ind døre igen, hvor hun går selvmord i passende stilhed. Så da Kreon kommer hjem med livet af sit barn, har han ikke længere nogen kone. Han har ingen familie tilbage. Han er isoleret, han ønsker at dø, men det ønske opfyldes ikke. The humans have played their hand. Now we get ready to play ours. I don't think of him as living,
but as a dead man who can still draw breath. Fuck dig! Barn er åben, og den ligger her.